det synes jeg, vi skal gøre sådan nogenlunde klar til at smutte tilbage, og så gøre det, vi lige har gjort. Der er ikke så meget, der skal siges her. Og så finder vi det ud af, hvad fanden vi alle sammen gør, når vi kommer op på Rådhuspladsen. Der er nogen, der godt vil noget, og der er nogen, der vil noget andet. Men lad os tage det, når vi kommer derop. Og så lad os give den gas på vej tilbage. Og som sagt, hvis der er nogen, der har noget på hjertet, så synes jeg, I skal tage den der mikrofon og råbe og skrige, lige så meget I fucking kan. Altså inden for den røde tråd, ikke? Giv den gas! Kan jeg lige sige et par sidste ord, inden vi gør os klar, og selvfølgelig lav stadig noget alarm. Ytringsfriheden længe leve i aften, så lav noget alarm, prøv at sige, hvad I vil, men nu skal vi snart til at gå tilbage igen. Og jeg var over at tale med Københavns eneste indsatsleder i aften, Allan hedder han. Og han er en skidefin fyr. Og han har lovet, han sagde, at han kunne ikke love noget, fordi det er fuldt booket. Det ved vi jo alle sammen. Sygehusene er også på nedskæring, ikke? Sammen er politiet. Så han havde faktisk ikke nogen mænd. Og jeg sagde til ham, at jeg har løbet frem og tilbage og kæmpet en hård kamp for at alle holde sig i højre side og bla bla bla. Og ved du hvad? Han giver sgu en patrulje hjem. Sådan, det er godt. Inden vi går alle sammen, så jeg ved ikke om I ved det, men Frihedsvagten, som plejer at stå derovre på højre side, må ikke rigtig stå her længere. Så hvis I ikke har noget imod at lægge jeres roser derovre, så synes jeg, at vi skal lægge dem for at vise respekt. De har stået der hver evig eneste dag. Tak.